Kong Willem Alexander deltager i en imponerende militærøvelse. Se et eksklusivt indblik i Falcon Læb, hvor soldater og kongelige samarbejder i en spektakulær luftbåren operation. Fra cockpittet i en C-130 Akys transporterer kongen, mens soldater forbereder sig på spring, og et spændende panorama af militær aktivitet udfolder sig under ham fyldt med forventning og præcision. Den 18. september 2025 deltager kong Willem Alexander i den præstigfyldte internationale luftbårne øvelse Falcon Læb på Eindhoven flyvebase, et syn af militær dedikation og internationalt samarbejde. På Eindhoven flyvebase observerer kong Willem Alexander den 18. september 2025 Falcon Læb, hvor delegerede soldater forbereder sig minutiøst til en imponerende luftbåren operation, fuld af fokus og teamwork. Den 18. september 2025 på Eindhoven flyvebase inspicerer Luftmobile Brigades personale omhyggeligt lasten, en vital forberedelse til den internationale Falcon Læb-øvelse, præget af nøjagtighed og professionalisme. På Eindhoven flyvebase den 18. september 2025 står et kraftfuldt transportfly klar til landing under den internationale Falcon Læb-øvelse, hvilket markerer et centralt øjeblik i den militære planlægning. På Vliegbasis Eindhoven den 18. september 2025 observerer vi kong Willem Alexander, der deltager i den internationale faldskærmsøvelse Falcon Læb, et syn af national stolthed og militær færdighed i aktion. Ombord på et transportfly, midt under den internationale luftbårne øvelse Falcon Læb på Vliegbasis Eindhoven den 18. september 2025, kan vi se kong Willem Alexander i et levende billede af dynamik og engagement.